Hej Rie, tak for din mail. Du skriver, at du har en 8 år gammel engelsk springer, som over det sidste stykke tid er begyndt at kaste sin tørkost op. Og så fortæller du også, at du har lavet noget hjemmelavet mad, som hun ikke kaster op. Og når vi som dyrlæger hører den slags, så starter vi tit med at prøve at finde ud af, om det rent faktisk er opkast, eller det, der hedder regurgitation. Og det er i stedet for at være en opkastting, så er det en ting, som, hvor at maden den vender om, og så mere sådan passivt kommer op. Begge dele bliver beskrevet som opkast, men der er meget stor forskel på, hvilke typer af sygdomme og årsager, vi leder efter, hvis det er det ene frem for, hvis det er det andet. Og derfor gør vi faktisk meget ud af ligesom at prøve at komme omkring, at det rent faktisk er opkast og ikke det der regurgitation. Måden, man ligesom kan se forskel på, er, at opkast er, ligesom det også foregår på film, det har sådan et indløb, hvor at maven den ligesom arbejder lidt først, og så går der et øjeblik, og så kommer maden. Så det er sådan noget med sådan, og så kommer maden. En regurgitation, det er, når hunden den synker. Nogle gange så synker den et par gange, og så kigger den måske lidt rundt, og så kommer maden ligesom op igen, eller kommer en bøvs, og så kommer maden. Hvor at det ikke sådan bliver presset ud med mavemusklerne. Nogle hunde de kan også godt sige en del lyde. Det lyder jo ganske forfærdeligt, når katte gør det, fordi de kan jamre noget, når de gør det. Hunde de plejer ikke helt at gøre så meget væsen af det, men de kan godt sige nogle lyde også, når det er egentlig opkast. Hvor det der regurgitation også sådan er en ting, der mere sådan overrasker dem, hvor de sådan prøver ligesom, og ikke rigtig kan synke det, og så kommer det ligesom op igen. Og forskellen er lidt, at maden den ligger i spiserøret og vender om og kommer op, frem for opkast, det er nede fra mavesækken eller fra den øverste del af tyndtarmen, og så kommer maden op derfra. Og det er også forklaringen på, hvorfor at det er forskellige typer af sygdomme, vi leder efter. Fordi hvis det er nede i mavesækken og i tyndtarmen, så er det en anden type af sygdomme, end hvis det ligger i spiserøret. Der findes nogle medfødte lidelser, som kan give det her regurgitation, men når din hund er 8 år, så er det jo så ikke noget, den er født med, fordi det ville have været noget, du havde oplevet meget tidligere. Men hvis det er sådan noget regurgitation, så vil vi faktisk lede efter nogle medicinske sygdomme. Der kan være nogle nervesygdomme, der gør, at spiserøret ikke fungerer korrekt. Der er nogle hormonelle sygdomme, som gør, at musklerne ikke kan trække sig ordentligt sammen, og ringmusklen ned til mavesækken ikke åbner op og den slags. Og så findes der sådan nogle forskellige sådan nogle, andre typer af sygdomme, hvor at mellemgulvet kan revne og sådan noget, men det er typisk i forbindelse med en trafikuheld eller sådan noget. Og så er der jo så også den kedelige spiller i det, altså at kræftsygdomme eller en knude dernede kan trykke på spiserøret, og så giver det sådan noget regurgitation. Det mest almindelige er dog opkast, og det er det, vi oftest ser. Og for det meste så skyldes den slags ting meget fredelige ting som virussygdomme, altså sådan noget omgangssyge eller maveforkølelse, eller hvad vi nu skal kalde det, hvor at mavesækken bliver irriteret, og så når der kommer noget mad ned, så vil det bare ikke og vil ikke komme op igen. Og der er forskel på, hvordan maden er sat sammen, sådan at noget mad det går meget godt, og noget andet går ikke, og så kommer det op igen. Hunde kan også udvikle en overfølsomhedsreaktion, altså eller en allergisk reaktion, altså foderallergi, og det kan det også komme helt op i en sen alder. Og der kan vi se, at de reagerer på en type af foder, en type af protein, men ikke nødvendigvis på en anden type af protein. Og det vil sige, hvis det tørkost, du bruger, det for eksempel består af oksekød eller svinekød, og det hjemmelavede mad, du har lavet, det er kyllingekød eller fisk eller sådan noget, eller omvendt for den sags skyld, så kan man se, at der er en forskel der også. Og igen, så kan man så også se effekter i mavesækken og i tyndtarmen, som mavesår og infektioner dernede, og igen den der spiller med kræft, som kan sidde de steder, som så giver mere sådan noget klassisk opkast. Så længe din hund er glad og frisk, så er det formentlig ikke så vældig alvorligt, og så kunne man godt tillade sig at sætte tiden lidt an. Og især hvis din hund kan holde noget vand i sig, og du kan få noget mad ned også, så din hund får noget næring. Hvis det er noget, der bliver ved, din hund mister
mister energien, eller bliver sover meget, eller får feber, eller får andre sådan mere alvorlige sygdomme, alvorlige symptomer, så skal du have en dyrlæges hjælp til at finde ud af, hvad der foregår. Og tit så kigger vi i en afføringsprøve, selvom at maden kommer op den vej, så kigger vi efter, om der skulle være nogle orm, og dem kigger vi altså efter i det, der kommer ud i den anden ende. Og blodprøver kan også være relevant. Den er da irriterende, den der. Og i nogle tilfælde, så tager vi også et røntgenbillede, for at se, om vi kan se, om der foregår noget særligt i mavesækken.